Så! Hvad for noget? 5A! 5A! Buslinjen 5A! Okay. Hej! Ja, det bliver lækkert. Sådan på hænderne! Fresco på mængden, klar til at give slag. Hans mor har så mange besøg, man skulle tro, der var 5A. Jeg ved godt, de plads af bussen. Det er ikke bare årskort, man skal have til bus. Tjek det, jeg giver ham pænt slag. Det her, det er ikke 5A. Jeg synes, Fresco, han skal til at hjem af. Jeg vil i hvert fald ønske, han står hele dag. Jeg drikker så meget, at folk de skubber til det tag. Fuck med mig, jeg trækker med pigerne. Og det bliver vildere, for det er mig, der er så skør. Velkommen til Distortion-Bus, det er mig, der er chauffør. Det er chauffør, så det er også klart, at det er klart, det er dårligt, han kører. Nej, fuck det, jeg lægger det ned, fordi jeg siger, han er dårlig til at køre. Til mine shows, der sagde mig lange køer. Jo, jeg ved godt, det er noget galt. Han er så tyk, at den her dæk, de rammer vores asfalt. Jo, jeg ved godt, jeg bliver bitch. Fuck det, han skal betale sin egen vægtafgift. Tjek det, lad mig lige sige, han er ikke fucking fed. Hey, skal du ikke af? Jeg troede, der var et stoppested. Jeg tjek det, for han skal sætte mig stoppested. Og jeg ved godt, at jeg fandme til at hoppe med.